Ja, det, de jeg tror ikke, de havde elevatorer dengang. Jamen ved du hvad, de er jo ikke blevet så gamle, som de bliver de i dag. De blev ikke så gamle. Moin! Hej! I dag er vi kulturelle. Og kultur findes ikke kun på museum. Det kan du også gå på opdagelse i rundt omkring i byen. Og så finder du for eksempel Istedløven. Og Istedløven er jo det store sejrsmonument for, at danskerne vandt mod Preussen. Den nåede ikke at stå særlig længe, fordi den næste krig vandt preusserne, og så blev den bortført til Berlin. Der stod den så til efter 2. verdenskrig, hvor den blev flyttet til København. I 2011 blev Danmark og Flensborg så enige om, at den skulle tilbage på sin gamle plads på kirkegården i Flensborg. Og her har den så stået siden som et tegn på dansk-tysk venskab. En stor del af den danske historie findes stadig omkring Flensborg Fjord. Og Glücksborg Slot, som vi besøger nu, er et andet rigtig godt eksempel på det. Så nu er vi kommet til Glücksborg Slot, som ligger i Glücksborg. Og det er virkelig kongehistorie i Europa, det her. Så går vi ind og kigger? Vi går ind og kigger. Så Morlin, og i det her tårnværelse, her bor Christian den 9. Og han er simpelthen Europas svigerfar. Tror du, hvordan de kom ned af de her trapper dengang, når de blev gamle? Altså, måske havde de nogle tjener, der kunne bære dem op og ned, eller sådan noget. Så det her er den røde sal? Her sad hertug Hans den yngre og holdt audiens. Det betyder, her kom borgerne og klagede ham deres nød, og de stod her. Og så kunne de høre ham? De kunne sagtens høre ham. Det er akustikken her, den er helt vildt. Så vi har været i Flensborg og se på Istedløven og den dansk-tyske historie. Og her i Glücksborg har vi opdaget det europæiske kongehusets vugge. Og nu tager vi tilbage til Flensborg for at kigge på handelshistorien. Fra Flensborg ud i hele verden. Kan du se, hvor vi er her lige nu i Søfartsmuseum? Og der kommer en, han ved det helt sikkert. Moin, herr Frank. Hej, guten Tag. Herzlich willkommen. Ich habe gehört, Sie unterhalten sich dänisch, also ich werde die Führung auf Deutsch machen und freue mich, dass ich Ihnen die Besonderheiten der Flensburger Stadt, vor allem auch der Altstadt, etwas näher bringen kann. Es gibt dann noch öffentliche Führungen, da kann jeder hingehen und das wird auch in 8 Fremdsprachen angeboten. So, los geht's. Wir haben Schnaps auf jeden Fall hier in Flensburg. Guck dir das mal an hier. Flensburg war die Rumstadt. Das ist der sogenannte historische Kaufmannshof. Aber hier wohnten auch die Kühe und die Schweine. In Paris hat man deswegen das Parfum erfunden. Und die Flensburger waren viel schlauer, die haben Schnaps gemacht. Das ist schon echt spannend. Unterschiedliche Rumsorten. Was hängt. Vi har været over ved Istedløven og se på den dansk-tyske krigshistorie. Så har vi været over ved Glücksborg Slot og kigge på vuggen af det europæiske kongehuse. Og nu har vi den her byvandring, og så fortsætter vi lidt med vores bytur. Jeg kan ikke forsikre, at det bedste kommer erst noch. Das klingt vielversprechend.